Netto's who? Netto fylder 30 år. Who? Klart landets bedste. Who? Jeg var der nemlig selv i går. Bacon og balsam. Who? Alt kan få sin Netto-pris. Who? Uden Netto's tilbud er vi ingenting. Spotpriser i massevis, massevis. Vi holder fødselsdag, hu, for Netto, hu, hu, ha, hu. Vi fejrer dig med flag, hu. Kom nu alle Netto-kunder, syng i kor. Vi elsker Netto, kvalitet til lav pris. Netto er en attraktion. Alle elsker Netto, mega lækker service. Tillykke Netto. Vi skal have, eller vi skal have.